Lørdag den 5. august 2017 blev der på Grandø Speedway Arena kørt en speedway-match i 2. division for 500cc-ryttere. Det var en match imellem klubberne Esbjerg i rød hjelm, Glumsø i blå hjelm og Fjeldsted i hvid hjelm. Der var 11 ryttere til start, og de skulle ud at køre i alt 16 heat. I heat nummer 1, der starter om et øjeblik, der møder vi i rød Andreas Tækker, Esbjerg. Vi møder i blå Mikkel Nielsen, Glumsø. Og starten den gik her, der er kun de to ryttere i dette felt, så de må jo bestemt siges at have rimelig god plads på banen. Som de kan ses, så har Andreas Tækker lagt sig i front. Og da han er lokal mand, må man formode, at han kender Grandø Speedway Arena særdeles godt. Og det er naturligvis ikke nogen dårlig ting. Der sker jo desværre det, at der i løbet af meget kort tid opstår en meget stor spredning på et sådan felt, i det der er ekstrem hastighedsforskel imellem den forreste rytter og så eksempelvis i det her tilfælde den bagerste rytter. Og jeg må jo så prøve at veksle imellem den forreste og den bagerste rytter. Det kan til tider være lidt svært. Men det er stadigvæk Andreas Tækker, der har indtaget førstepladsen, og han kørte herover mål som sikker vinder af heat nummer 1. I heat nummer 2, der har vi rød Masko Esbjerg. Vi har i blå Nikolaj Jensen Glumsø. Vi har i hvid Nikolaj Vindentorp Fjeldsted. Og det er igen en lokal mand, nemlig Mads Skov, der har indtaget førstepladsen. Undskyld. Og da han også er lokal mand, og så styrtede i hvid Nikolaj Vindentorp her, det var dog ikke mere alvorligt, end han kunne rejse sig op og genoptage kørslen. Men det er igen en lokal mand, nemlig Mads Skov, der har indtaget førstepladsen. Og han må jo formodes også have et særdeles godt lokalkendskab. Og han har fået slået et enormt hul til hans to kollegaer i feltet. Og han kan om et øjeblik derfor køre over mål, som sikker vinder af heat nummer 2. Følger jeg Nikolaj Vindentorp på vej til mål. Det sker her, hvor han kører mål som nummer 3. I heat nummer 3, der har vi i rød Benny Mortensen Esbjerg. Vi har i blå Jørgen Kvistgaard Glumsø og i hvid Lars Andersen Fjeldsted. Og der er det igen en lokal mand, nemlig Benny Mortensen, der har lagt sig i front. Og han har allerede her, hvor rytterne lige på vej ud på anden omgang, slået et ordentligt hul i forhold til de to kollegaer i feltet. Og her kommer René Mortensen på den nærmeste flyvende. Og han kan her køre i mål som meget sikker vinder af heat nummer 3. Og så kom Lars Andersen ind på anden pladsen og Jørgen Kvistgaard på tredje pladsen. Han kommer her. I heat nummer 4, der har vi i rød Carsten Pag Esbjerg. Vi har i blå Niki Strandholt, Glumsø
og i Hvid Krigsgade på Fjeldsted. Og der er der sket et brud på Møntoft, i det Krigsgade på Fjeldsted i Hvid, der er lagt sig i front. Og han ser ud til at have fuld kontrol over hele. Hvilket betyder, at Carsten Pag i Rød, han ligger på anden pladsen, og så ligger Nicky Strandholz på blå på tredje pladsen. Men Krigsgade, han har fin fart på maskinen, og han vil derfor kunne køre i mål, som sikker vinder af heat nummer 4. Forudsat naturligvis, at der ikke sker noget uforudset. Og her hvor Carsten Pag tog ud på sidste omgang, ser det ud til, at det bliver ham, der vinder de tre forjættede point, når han om et øjeblik passerer målstegn. Det skete faktisk her. Og så kom Carsten Pag i rød på anden pladsen. Og i blå Nicky Strandholz på tredje pladsen. I heat nummer 5, der har vi i rød Andreas Tækker. Vi har i blå Nikolaj Jensen fra Glumsø og i hvid Lars Andersen fra Fjeldsted. Og det er Andreas Tækker fra Esbjerg, der har lagt sig i front. Og så ligger Lars Andersen fra Glumsø, eller undskyld, fra Fjeldsted på anden pladsen. Og Nikolaj Jensen i blå fra Glumsø, han ligger på tredje pladsen. I øjeblikket er det i rød Andreas Tækker, der ligger på førstepladsen, men hvid rytter Lars Andersen fra Fjeldsted, han forsøger at få kontakt. Og hvis Andreas Tækker lukker døren lidt for højt op, ja, så er jeg ret overbevist om, at så smutter Lars Andersen forbi. Jeg kan godt forstå, at Andreas Tækker kigger sig bagud, men her er Lars Andersen faktisk forbi, og han kan derfor køre i mål som sikker vinder af heat nummer 5. I heat nummer 6, der har vi i rød igen Mads Skov Esbjerg. Vi har i blå Mikkel Nielsen fra Glumsø, og vi har i hvid Krigsgade fra Fjeldsted. Og der er det igen Mads Skov Esbjerg i rød, der er lagt sig i front. Og han ser ud til at være utrolig stærk og stabil i hans kørsel, og kan derfor blive noget af en hård nød at knække for de to andre ryttere i feltet. Men Krigsgade i hvid, han ligger dog stadigvæk så tæt på Mads Skov, så hvis Mads Skov, han af forskellige årsager skulle lukke døren for højt op, så er jeg ret overbevist, at Krigsgade godt kunne finde på at overhale det. Men indtil videre er Mads Skov i stand til at afvise de mulige angrebsforsøg fra Krigsgades side af, og ligger derfor klar til at vinde heat nummer 6. Men det er tæt på, at Krigsgade når op, men det var altså Mads Skov, der vandt heat nummer 6. Og så følger jeg lige Mikkel Nielsen i blå, indtil han når målstregen. Det skete her. I heat nummer 7, der har vi i rød René Mortensen Esbjerg. Vi har i blå Nicky Strandholz Glumsø. Og der er det igen en Esbjerg-rytter, nemlig René Mortensen i rød, der er lagt sig i front. Og Nicky Strandholz i blå, han ligger så naturligvis på anden pladsen. Og det er et gevaldigt hul, René Mortensen han har fået slået. Han er suveræn godt kørende, og det bliver bestemt noget af en nød for Nicky Strandholz at gøre ret meget ved det. Den bliver svær at knække. Og her hvor René Mortensen kom ind på sidste omgang, ligger han fuldstændig suveræn i front, klar til at vinde heat nummer 7. Og det sker her. Og så kommer Nicky Strandholz ind på anden pladsen, og han passerer her målstregen. I heat nummer 8, så har vi rød Carsten Pag, Esbjerg. I blå, Jakob Kvistgaard fra Glumsø,
og i hvid Nikolaj Vindentrop på Fjeldsted. Og det er det samme mønster, som vi har set næsten i de tidligere hit, nemlig en lokal Esbjergmand, der er indtaget førstepladsen. Og så styrtede. Hvid rytter, Nikolaj Vindentrop. Men han er igen kommet på højkant. Og da han er væk fra banen og så videre, jamen så får hele lov til at fortsætte. Og det er her, Carsten Pag, der kan køre i mål, som sikker vinder af heat nummer 8. Og så kommer i hvid Nikolaj Vindentrop her ind på tredje pladsen. Han genoptog altså børsen efter, at han lige var ned og ligge en gang. I heat nummer 9, der sker der desværre det, at blå rytter Jørgen Kvistgaard er udsat for, at hans cykel den går på baghjulet, og han bliver kastet af den. Og så bliver der foretaget en omstart, men alene med to ryttere. Det var noget af en ubehagelig oplevelse, og jeg kan godt forstå, at Jørgen Kvistgaard, han lige står et øjeblik og sunder sig. Og så bliver der foretaget en omstart med alene to ryttere, nemlig med i rød Andreas Tækker og en hvid Chris Gade. Og der er det Chris Gade, der har lagt sig i front. Og med den placering, han har i øjeblikket, der ser det ud til, at det bliver ham, der bliver vinder af heat nummer 9. Der er en utrolig træk på sådan en speedway-maskine, og hvis rytteren han ikke er opmærksom på i det øjeblik, han slipper koblingen, så kan det altså forekomme, at den går på baghjulet, og det er jo lige netop det, der skete her på Jørgen Kvistgaard. Og her hvor Chris Gade kører ind på sidste omgang, er hans stilling fortsat den, at det siger ham, der bliver vinder af heat nummer 9. Og det skete faktisk her. Og så kommer Andreas Tækker her i mål på anden plads. I heat nummer 10, der har vi i rød igen Mads Skov fra Esbjerg. Vi har i blå Vicky Strandholz fra Glumsø og i hvid Lars Andersen fra Fjeldsted. Og der er det igen Mads Skov, der har indtaget en suveræn førsteplads. Og så ligger Lars Andersen i hvid på anden pladsen, og Nicky Strandholt i blå på tredje pladsen. Men Mads Skov, han har fået slået et gevaldigt hul til de to øvrige rytter i feltet, og det betyder naturligvis igen en sikker heatsejr til Esbjerg, medmindre der sker noget uforudset. Skov kan her køre i mål, som sikker heatvinder af nummer 10. Og så kommer i hvid Lars Andersen på anden pladsen. Og i blå Nicky Strandholt på tredje pladsen. I heat nummer 11, der har vi i rød René Mortensen. Vi har i blå Mikkel Nielsen, og vi har i hvid Nikolaj Vindentrop. Og der er det igen en Esbjerg-rytter, nemlig René Mortensen i rød, der har lagt sig i front, og så ligger i hvid Nikolaj Vindentrop på Fjeldsted på anden pladsen, og i blå Mikkel Nielsen på Glumsø på tredje pladsen. Og der ser ikke ud til at være nogen ændringer i denne stilling.
Og her begyndende kul på sidste omgang er det fortsat i rød René Mortensen fra Esbjerg på førstepladsen, og i hvid Nikolaj Vindeltorp på Fjeldsted på andenpladsen, og blå Mikkel Nielsen Blomsø på tredjepladsen. Og det blev igen en sikker heatsejr til René Mortensen og Esbjerg. I heat nummer 12, der har vi i rød Carsten Pag. Vi har i blå Nikolaj Jensen. Og det er igen en Esbjerg-rytter i rød, der er indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Nikolaj Jensen på Blomsø på andenpladsen. Og Esbjerg må jo bestemt siges at have været fuldstændig og totalt dominerende i denne Speedway-match. Indtil videre har jeg ikke styr på, hvor mange heatsejre de har vundet, men det er jo praktisk talt så dominerende, så det næsten, hvad det hedder, er helt utroligt altså. Og Carsten Pag ser ud til næsten at være virkelig i kontrol, og han vil naturligvis her om et øjeblik kunne køre i mål som sikker og suveræn vinder af heat nummer 12. Og det skete her. I heat nummer 13, der har vi i rød Mads Skov, og vi har i blå Jørgen Bisgaard. Og igen, der har Mads Skov indtaget førstepladsen. Og han ligger mere og mere afstand til Jørgen Bisgaard. Og det betyder naturligvis, at der igen er en heatsejr til Esbjerg. Med mindre naturligvis, at der sker det uforudsigelige, som speedway-sporten er så charmerende kendt for. Nemlig uforudsigelighed. Man kan aldrig vide, hvad der sker i en speedway-match. Og det gælder da naturligvis også her. Men indtil videre, så ser det altså ud til, at Mads Skov i rød, han har virkelig styr over tingene, og han vil derfor om et øjeblik kunne køre i mål som sikker vinder af heat nummer 13. Og det skete her. Og så kommer i blå Jørgen Fiskår ind på anden plads. I heat nummer 14, der har vi i rød Andreas Tækker. Vi har i blå Mikkel Strandholt og i hvid Chris Gade. Og det er i hvid Chris Gade fra Fjeldsted, der har indtaget førstepladsen. Og så er der altså lige en farveforskel, nemlig at i rød Andreas Tækker, han ligger på andenpladsen. Og så ligger i blå Nicky Brandholt på tredjepladsen. Og det er jo lidt nyt i farveskalaen, for det plejer at være en Esbjerg-rytter, der ligger i front. Men det mønster har Chris Gade altså formået at bryde, i det han ligger på førstepladsen. Og det er da en fornøjelse at se, at der er nogen, der evner og formår at bryde Esbjergs dominans. Og derfor kan Chris Gade køre her i mål som sikker vinder af heat nummer 14 med Esbjerg Andreas Tækker på anden pladsen, og så kommer i blå Nicky Strandholt ind her på tredje pladsen. I heat nummer 15, der har vi i rød René Mortensen Esbjerg. Vi har i blå Nikolaj Jensen Blomsø og i hvid Chris Gade fra Fjeldsted. Og der er farveskemaet igen det sædvanlige, nemlig i rød René Mortensen på førstepladsen og i hvid Chris Gade på andenpladsen og i blå Nikolaj Jensen på tredjepladsen. Undskyld. Men Chris Gade, han forsøger i hvert fald på at angribe René Mortensen. Og indtil videre ser det ud til, at René Mortensen formår at afskære Chris Gades angreb. Men
Benny Mortensen, han skal bestemt ikke lukke døren ret meget op, før så er jeg 100% sikker på, at så smutter Chris Gade over dørtasken. Men indtil videre ser det ud til, at Benny Mortensen, han er i stand til at afvise alle angrebene, og kan her køre i mål i heat nummer 15, som sikker heatvinder. Og så er vi nået til det sidste heat, nemlig heat nummer 16. Der har vi rød Carsten Pag i Esbjerg. Vi har blå Mikkel Nielsen, Lumsø, og i hvid Lars Andersen, Fjeldsted. Og der er mønstret det sædvanlige, nemlig at det er i rød Carsten Pag, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger Lars Andersen på andenpladsen, og Mikkel Nielsen på tredjepladsen. Og hvis Carsten Pag kommer i mål her, som vinder af heat nummer 16, så betyder det, at Esbjerg er sikker vinder af denne match med 44 point. Fjeldsted på andenpladsen med 26 point, og Glumsø på tredjepladsen med 21 point. Jeg kan naturligvis ikke lade være med at lykønske Esbjerg for den utrolige flotte matchsejr, som de har scoret over de to andre klubber. Omvendt, så synes jeg næsten, det er synd, at der har været den ekstreme store dominans på Esbjergs side. Men her kørte Carsten Pag i mål som sikker vinder af heat nummer 16. Det var, hvad der var at bringe fra 2. divisionsmatchen, og vi vil gerne benytte lejligheden til at sige tak, fordi du kigger med, og have nu en fortsat rigtig god dag.